boldbehandling for Lider. Der hiver i Mølgaard. Spillet fortsætter, og det giver en god bejlemulighed. Ja, det er det. Rigtig dumt, at den hollandske angriber for hjemmeholdet. Chancen der, afslutning! Og så bliver det til en redning. De vil gerne stå højt med bagkæden, Sønderjyske. Det så vi også i Farum. Brokoli. Afslutning på stangen! Adam Jakobsen med affaldet. Og så Simon Poulsen ud til hjørnespark til gæsterne. Sønderjyske kommer fem mand. Styrten er afsted. Bare en af dem. Og den der. Der er klar kontakt. Og det bliver rødt kort. Sandy Putros med udvisning. Spørgsmålet er, hvor bare han er på vej hen. Simon Poulsen, han har gjort det før, Lauks. Det bliver Simon Poulsen med venstre, der prøver at liste lidt for meget. Ny afslutning! Og den er virkelig tæt på den her bud fra hjemmeholdets Nicky Simling. Kaptajnen fra Sønderjysk, der fik sit gennembrud i Vejle. Ja, det er godt lavet. Og der er masser af plads til Simling, der lister den afsted. Her skal der udfordres en mod en. Gartenmann. Ja. Men han spiller en mod en. Ja. Straffespark. Der er straffespark til Sønderjyske. Kommer ind her. Tjekker. Ja, det er god nok. Ja, rammer Danis Bak om. Nicky Simling. Iskoldt. Flats. 1-0 Sønderjyske. I duel i morgen i Premier League. Manchester United til Newcastle. Her hvor lige der kommer, så er det bare. Og det er 2-0. Flaget bliver nede, selvom Vejle-spillerne skuler ordentligt ud mod linjedommeren. Og så er der open gate for Alexander Bar. Ja, han kan takke svigtende teknik fra Matt Lieder, dommeren. Og han skal også have sin del af skylden i dag. Greco går dybt til Lieder. Hold da op, han skylder altså nogle mål ham her. Jyllands Rubin har ikke fået lov til at funkle i aften. Og her bliver det 3-0. Mads Vilsum og Jørgen Søren Frederiksen er det med sidste fod på bolden. Det er så vigtigt. Og forløsende sejr for Claus Nørgaard. For anden hjemmekamp i træk får han altså en time i 11 mod 10.